Så kommer det fraklip. Jeg er god til at tage det seriøst, faktisk. Det er jeg. Jeg er dybt seriøst. Må det ikke komme nu? What about food? Hun lægger sådan her. Så siger det som hun er. Vi var der næsten. Du er grim, når du gør det der, Marie. Oh my god. Jeg griner af din mormors afdøde hund. Fuck, du er ond, Maria. Skål til. Det var næsten skarpt, fordi Jeg vil gerne have Anna. Lukas. Vivi. Nej, hun hedder Mitra. Andy, Mille. Jeg vil gerne have Anna. Camille. Froggy. Jeg vil gerne have Anna. Oliver. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 Ej, nu skal jeg tisse. Jeg tisser sgu da ikke på sådan. Altså, jeg skal på toilettet, skal jeg skynde mig. Ja. Hvad sker der? Det er da dårligt. Hvem prøver du? Hvad? Virkelig nogen, der er skider. Det lugter så meget. Det lugter faktisk meget til jægerbrud. Ja. Ej, det skulle da min røv. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자